Jeg har altid godt kunne tænke mig at være fucking rig. Lige så fucking rig som ham der René Dif fra Aqua. Og nu har jeg fundet ud af, hvordan jeg, Clemens, eller Kasper som jeg hedder, kan blive lige så fucking rig som ham. Jeg ved hvordan. Jeg vil nemlig tegne forsikringer. Jeg vil lave et forsikringsselskab, der tegner forsikringer, hvor folk for en billig penge kan blive forsikret mod noget, som meget sjældent sker. Her har jeg et eksempel. Du kan tegne en forsikring for 8.000 kroner. Koster den, så sikrer den dig mod, at hvis du kommer gående, og en meget stor hund ånder ned på dig, så du taber din taske, der ryger ned i en spand hagekors, der står på en vippe, som fjedrer et cembalo på fuld tryk op i en flitsbue og skyder dig i ansigtet. Sker det, får du pengene 2 gange tilbage. Godt. Så har jeg en anden forsikring her, som også måske er en meget god idé at tegne. Den koster 21.000, og det forsikrer dig mod, at hvis du i dit hus her, at der er et meget stort billede af en chimpanse, der strikker, som bliver holdt af en lang pind, hvor en nazist i regnvejr holder pinden, mens han balancerer på et agerbro-kort over Bulgarien, som balancerer på 40 meter jazzplader. Hvis det bliver væltet af et kastet landgangsflyt, så får du dine penge 60 gange tilbage, og det er ikke så let. Så det er måske også en meget god idé at sikre sig på den led, og jeg bliver fucking rig. Så er der den sidste ting her, som jeg synes, du skal. Den koster 140 kroner og en lille indgangsbøn til dig om at komme ind i mit selskab. Hvis du bakker med 400 km i timen ind i et par, der danser Charleston, så de vælter den 1 meter lang lerstige ting, der står her, så din skoletaske rører ned og ind i hovedet på en fugl, der ligner Pernille Aalund, så den skider dig i hovedet, så modtager hunden 100.000 kroner.